været meget nede i syden i 14 dage nu. Ja. Ej, det er også dejligt. Ja. Nå, men ellers skal I opføre jer pænt, hvis jeg er væk. Der er ikke problem. Og ikke for meget spiritus og sådan noget. Nej, det var straks være. Ja, så du skal overholde det, der står der. Hvad står der? Det så må jeg slet ikke høre noget. Jo, jo. Du skal køre forsigtigt. Ingen strandræs. For det vigtigste er det der med det der ræs der. Nå. Du skal også skrive ned, hvad kilometertælleren står på nu. Der skal du hurtigt fræse nogle kilometer af. Kæft. Det er jo noget. Og så kan du tage opvasken, Rune. Hvad fanden nej? Ja. Den bliver stående, når du kommer hjem. Nej, det gør den ikke. Der skal være rent og pænt, når jeg kommer hjem. Kære Torbjørn, Troels og Rune. Ha' det godt. Pas på jer selv. Rune, du må køre i skole 2 gange om ugen. Resten af tiden skal bilen holde stille. Ingen strandræs. Hører jeg, at du har været på stranden i min bil bare 1 gang, får du ikke lov til at låne den mere. Kærlig hilsen, mor. P.S. Rune har lidt igen med alkoholen. Rune, så er du klar? Ja, jeg er fint. Hvad kan det sidste i? Nå, jeg skal lige vaske hænderne. Hvad fanden, jeg har sammen netter i forvejen. Torbjørn. Hvad snakker du om? Torbjørn. Ja. Jeg vil gerne holde fri i morgen. Nej. Hvad? Det er rundt af, ikke? Helt bus, vil Tak. ikke gøre, men vi skal ikke ud mere i gang. Men så gerne køre i morgen. Det er rigtigt. Nej, det kan du ikke. Du skal lave bilen af det. Det er sådan en bruderskab, men jeg ved ikke, det er ikke forklare, men det er, vi hænger sammen som hjertehallen. Det er vi altså alle, der har gjort. Vi er ude af skillige. Jeg tror, der har nok mest pas på Rune. Han er den sidste i livet. Han er den der... Han har det helt i kæften. Ja. Hvordan er det at have sådan 2 storebrødre? Det er godt nok. Men det er skønt nok, at hvis når de er i byen også, kan han lige være det mere flave. Så var det pift efter den. Så gør det. Så gør det. En idiot. Ja. Fuckface. Og når man er ung, så skal man ud og ræse, altså. Så er det bedre at gøre ud på motorvejen eller hovedvejen. Så kan vi gøre på stranden. Politiet ser vi aldrig heroppe. Det er kun om sommeren, de patruljerer. Klokken 5:30 har de jo lukket. Så nærmest politigården ligger helt i Hjørring eller ude i Aalborg. Ja. Så men jeg synes det, altså der kan køre i sine passer. Rune, skal jeg lige ud i køkkenet? Rune. Rune. Ja, ja. Vil du lave sovsen? Nej. Hvorfor ikke? Ja. Kæft, ild, der kan ikke få skru lidt ned. Der er tisken, prøv at smage på det. Jeg har også den i munden. Nej. Jeg har lige glemt noget henkendt. Rune. Rune, kom herud! Nu! Står der jævnen her. Står bare sådan her. Så bare og leger lidt med, ikke? Og bare står bag, så skidt til. Så lige lidt op herinde. Sådan, så siger du nogle gange, at du er helt tyk, hvis det bliver det. Satan kendt. Ja. Jeg skal fandme ikke Så sovs. det var en øver for, ikke? Hun laver aldrig sovs i en pande. Jo. Ja, hold for satan. Kom der noget i? Ja, for helvede hold. Det er fint. Ja. Sådan der, jeg skal smage lidt også. Genet. Hvad? Ja. En lille smule. Hvad? Føj for os. Skal der være mere salt eller peber i, Rune? Prøv lige selv smag. Føj Ja. for satan, jeg vil brække mig. Har du brækket? Det smager af helvede til. Det smager af lort.
Har du set min nye pluslys? Ja, der var ingen, tror jeg. Åh. Gammel lort. Er det Pedersen? Hvad, Jan? Skal du på Kvæsi? Ja, du kommer derover i byen bagefter, om du plejer at komme over. Nu snakkes ved 2 timer, så... Hey. Hvad så? Hvad er det? Er du fuld? Der er godt noget. Og så der ligger sne hernede. Det siger de. Der skulle være fredes. Det er for helvede.